Hej alle sammen. I dag er det de fulde faksører. Magnus, han er allerede gået crazy. Han har helt mistet forstanden. Lad mig lige hjælpe ham. Du falder dernede. Jeg fik faktisk det. Jeg fik faktisk de skud, du skulle bruge. Okay, jeg ringer til et bil. Ja. Glædelig Halloween, eller hvad er det, man siger? Læg dig, sorte dreng. Ja, yeah, okay. Jeg er Osman! Osman! Osman har sgu mere end en granat! Osman! Jeg har Osman-bilen. Osman! Okay. Vi skal bare lige finde en tøjbutik. Tøjbutik. Vi er græskermænd. Okay, ja, Var der lige en nøgen mand, okay? Hva? Var det det? Hvorfor? Nu drikker jeg vand. Og nu sidder jeg på en tidsmand. Ej, jeg fik det ud af bananen. Klassisk drøjer. Hvor sådan valgkudde det. Jeg faldt. Til Sanders skov. Bare lige har næsten én ting til at købe noget. Hvor mange penge har du? Jeg har nogle penge. Hvor mange penge? Jeg har nogle penge. Man kan ikke købe den inden bar. Jeg har nogle penge. Ej, er du lige... Jeg mener, hvor mange penge? Det ved jeg faktisk ikke. Jo, jeg har 1, 7, 5, 6, 40. Har du 1 million? Nej, jeg har 100.000. Nå. Ja, jeg ved ikke, hvad for noget outfit vi skal have på, så du vælger. Jeg skal først lige finde. Please have en orange farve. Gay. Prøv at se det her. Prøv at se den her trøje. Fuck. Hvor er den grim. Jamen, det er da helt vildt. Jamen, vi skal have den. Vi skal se uhyggelig ud. Hvor meget koster den der? Den koster... Den jeg har? Ja. Nå, den koster... sikkert sådan noget 60.000. Det er den her, ikke? Det er sådan en fæstertrøje. Den har nummer 5. Jeg har lige hørt, hvordan den ser ud. Det er kraftigt. Nej, det er kraftigt løgn. Nå, jeg skal lige sælge en bil, før jeg kan have råd til det. Så laver vi Halloween-bilen bagefter. Jeg er nødt til at gå ind og sætte en bil. Ja, så kan vi ikke. Synes det her? Det er rene oversygt. Tisset, altså. Ja. Det er kraftedeme løgn. Det er løgn. Det er fandme løgn. Det er løgn. Nå, det er kraftedeme løgn. Vi kan også tage en anden ting. Du kunne selv høre, hvor langt. Oh my god. Oh
Awesome animation. Awesome animation. It's on the animation. Yeah? Okay. Ja. Okay. Jeg kom hjem 2 minutter lige. Okay. Okay. 2 sekunder. Åh, jeg har den bedste idé. Jeg har den fucking bedste idé. Skal jeg lige se. Nu. Ja, nu skal jeg lige kigge. Ej, min hikke er gået væk. Hvis jeg siger det, og den kommer tilbage igen, jeg bliver sur, og jeg bliver meget sur. Festive. Det er jul. Ja, det er ikke. Festive, nej, det er loungewear. Ja, der, så går vi herned. Please, der er ikke en i effing orange. Hvad fanden? Det der skal jeg bare lige have, altså sådan, bare lige have den. Skal jeg have alle, fandme ikke, det var at købe den her. Den er da også lidt sej. Nu går jeg lige ud og smækker ham der i numsen. Fordi at if you know what I'm saying. Hør nu! Yep, that's me. Vent, Det hørte du ikke, hvad? Hvad? Åh, kommer du lige hen, så jeg kan se det Halloween-outfit. Yes. Ja. Jeg har lige skudt en mand. Og så bliver jeg kørt ned af en bus. Den kolde side af Herning, altså. Jamen, jeg har fundet en græsker. Må jeg se? Kom herind. Jeg kommer. Jeg kan tage det. Det ved jeg sgu da også godt. Au, fuck du, ej, jeg hører dit affæld. Ja, yes, klart. Det er fucking, jeg er endnu. Jeg er klar til sovetid, daddy. Au. Og der er stadig Halloween-bil. Jeg har faktisk råd til en Halloween-bil. Hvad er det for en? Jamen, jeg kan ikke dræbe mig selv. Okay. Hvad så, pult? Har du politiet efter dig? Nej. Det ligner, at de bare går hen og omringer dig. Hvad er det for en? Hvad er det? Jamen, jeg finder lige en. Møs for. Magnus. Prøv at se. Har du den her? Stop nu. Okay, jeg skal ikke. Stop mobning. Stop mobning. Nå, send mig lidt billeder af den. Nå, men jeg finder den. Jeg skal lige finde den, når jeg er politiet efter mig, så det er jo. Fordi jeg har 500.000, så jeg kan godt købe. 500.000? Okay, shit. Misse. Oh, han slog mig! Okay, jeg finder den lige. Men jeg vil også godt købe en. Jeg køber en. Prime. South San Andreas. Okay. Nå, men vi skal jo først pimpe den, før det kunne blive en bil. Jeg køber den, der hedder en. Jeg sender lige 2 billeder. Ja. Jeg er en gissel og en mand. Jeg er taget som en gissel og en mand. En gisselmand. Moments caught on camera. For fanden, er det nogle Halloween-biler? Men det er fordi, det er ikke Halloween-biler endnu, så skal vi bare pimpe den sindssygt. Okay,
skære, hvad findes du? Jeg, altså den øverste, den ser meget, men jeg kan bedre lide den nederste. Altså så den der, der er sådan noget bagpå, så man kan have nogle ting bagpå. Nej, den nederste. Det er klasse Vigero, den er meget sej. Det er Lex Vigero. Ja. Og den har to døre. Og den koster 21.000. Hvad farve? Orange, ikke? Orange, ja. Orange. Bye. Alta. Der, okay. Nu venter jeg, vi bare til min Vigero kammer. Skal vi så lige pimpe min først, for jeg har måske lidt flere penge, som vi lige kan pimpe. Okay. Der skal orange dækhøj og alt. Jamen, det har jeg også råd til. Hvad så bruger man? Hvorfor er du ikke passiv? Jeg er heller ikke passiv. Hvad? Er jeg passiv? Nej. Jeg vil ikke lave mere. Jeg gider ikke mere. Rørte du dine baller? Karsten, kan du mærke dine baller? Kan du mærke mine baller? På dit ansigt? Jeg kan ikke mærke min tissemand. Må jeg se din tissemand? Ja. Karsten, Magnus. Nej, onlyfans. /magnus.com. Hvor nej. Hvor er lift, Danny? Kan jeg komme ind? Må jeg godt få en lift, Danny? Må jeg godt få en lift? Jeg kommer skat. Au! Hvad er du? Din hestepære! Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Okay. Jeg kan gå ind i din bil. Det sagde hun også i går. To! Bussen! Jeg har hørt, at nogen har bestilt en ambulance. Ja, det her. Jeg har nok brug for en ambulance. Det tror jeg også, jeg har. Så stiger du bare. Jeg ramte en mand, selvom jeg var død. Nå, vi er kommet. Vi kom også. How much do you love me, daddy? 1 to 5, 1 to 10. Hvorfor kan jeg ikke skyde dig? Hvad så, daddy? Prøv har du slået mig? Noget til? Jamen, jeg er ghostet, så du kan dræbe mig, hvis du bliver ved med at dræbe mig. No. Jeg ved ikke, hvordan man slår det fra. Og min er herhen. Oh, fuck, den du kan slå det fra inde på det. Jeg tror, det der, hvor du holder inde på den der store plade. Den her kan komme til. Har du slået fra? Jeg kan ikke. Romkule, romkule. Så prøv, når du dør. Kan du dræbe mig egentlig? Nej. Nå, sætter du lige marker til den, hvor vi skal. Til tøjberetning. Nå, sådan er jeg ikke ghostet for dig mere. Det er faktisk ret hurtigt. What the fuck? Er det pisse hurtigt? NÅÅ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 Å
Altså sådan, det er ikke ligesom de der biler, som bare flyver ind i væggen, når de drifter. Ja, man ikke engang kan... Fuck, jeg skal prøve noget. Kom mega hurtigt. Jeg har set sådan en video med, at gør sådan her, og så man har fart på, og så man drifter, og så skulle man bare slippe, og så drifter den bare hele tiden. Du slip, og så gør det igen, og så sådan her. Og så kunne den bare drifte. Nå. Hold det hele op. Der kom sgu en brudt med gave. Brudt med sovs. Hjemmelavet special sovs. Hvor skal man sige, når man min næste gave, det er sovs. Sovs! Ja, du skal snart ud.
Far, han lagt det lort for det. Nej, nej, nej.